dejlig natur. Benzin til 33 øre literen. Og masser af tid til at nyde begge dele. Det er Danmark 1924. Det er Affæren i Mølleby. En splinterny, god, gammeldags dansk film. En hyggelig Morten Korch-historie i et morsomt miljø fra 20'erne. Jeg forlægger mig et værd ansvar! Det er ham, der skal give mig en undskyldning. Han skal ikke kalde mig en barnerøv. For du har kaldt ham en reaktionær nathue. Ja. Er det måske bedre? Ja, for det er han. Nå. Ja, nu er det hele som i gamle dage. Og Peter er også glad, synes du ikke? Jo. Bare han ikke har anskaffet sig den helvedes maskine. Jamen tårnet, mand! Ja, det kommer vi til at ofre. Klemmensen har jo store projekter i gang. Boretårner og teglværker og hvad ved jeg. Ja, luftkasteller. Ja, man siger det også, at Klemmensen er fremskridtets mand. Han er en forbandet socialist. Jeg tror, at konen og børnene siger, hvis I må gå fra gården. Lad nu være, det bliver der overhovedet ikke tale om. Desuden betyder det jo også noget for langt om mig, ikke? Ja, det er godt, men du risikerer ikke at skulle være daglejer. For pokker, mand. Lad nu være med at tabe modet. Far, nu skal du bare høre. Vi har en teori om, at Klemmensen har taget af amtskassen. Jamen, dette her er en skandale. Er de klar over, at klokken er snart 5:30? Jeg ved ikke, hvem det er, der har ansvaret her. Jeg har sagt det før, nu siger det igen. Den konstruktion deroppe, den er helt gal, og den bliver ikke ved med at holde. Åh, unge mand. Der er vist ikke nogen, der har spurgt efter din mening. Du er her for at justere og smøre. Jeg har set noget yndigt jadegrønt hos Manufaktur Hansen. Jadegrønt? Men han havde kun 10 meter. Tro ikke, jeg i denne kreds forventer forståelse for poesiens væsen. Poesi, idyl, toppede brosten, udspekulerede skurke. Nej, jeg har kun gjort min pligt. Og ung kærlighed. Hvor vi så forladt ro? Gamle filurer og festlige revestreger. Spillet af alle de danske skuespillere, de holder mest af. Skuespillerne og Nordisk Film har været glade for at kunne give den elskede forfatter Morten Korch en ærlig hyldest nu, hvor det er 100 år siden han blev født. Tag mormor og morfar og børnene med ind og se Affæren i Mølleby. Ja, helst i dag.